Jeg synes jo, festivalen er unik, fordi den tager noget super nørdet program med det mål at gøre det tilgængeligt for hvem som helst. Der er ingen forudsætning for, at man skal have lyttet til klassisk musik i forvejen, eller skal vide noget om klassisk musik, eller have hørt Reger før. Reger står for klassiske musikere som en meget, meget nørdet og tør komponist. Og det forhold har jeg slet ikke til ham. Jeg har selv haft store oplevelser med hans musik, og jeg synes især i den her setting, hvor vi har kor og solister og ensemble og organist på, og med de her temaer, som er tilgængelige og forståelige, og jeg vil sige, at det her det er noget af Regers mere tilgængelige musik, fordi al musik, der bygger over et genkendeligt tema, som bliver bearbejdet, altså det kan også være et variationsværk, det har noget, der gør, at man genkender noget i det her ellers relativt abstrakte tonesprog. Så der er noget, som gør, at det hele vejen igennem et værk, der spiller 10 minutter, 14 minutter, så er der en eller anden rød tråd, som man kan forstå, hvor ofte i andre klassiske værker kan det være sværere at finde sammenhængen i et forløb med 3 forskellige satser. Og så har vi så skabt nogle koncertprogrammer sammen, som skaber en rød tråd igennem hele koncerten også. Det er jo både tematisk, men det er også kompositorisk, at der er en relation mellem Reger og de andre komponister, vi har valgt at sætte ham sammen med. Og så er der så det her overordnede tema, og der vil også være et sammenfald i melodierne, altså man vil kunne genkende samme melodi inden for samme værk, men også i nogle af de andre værker vil der være komponister, der belyser simpelthen samme melodi. Og det gør, at selvom man måske ikke kender melodien i forvejen, så vil man have en eller anden oplevelse af, okay, der er noget her, der vækker genklang i mig. Og ofte er det jo det, man gerne vil opleve til en koncert, det er, at der er noget, der ligesom vækker genklang og rammer en. Og jeg synes, i de år, jeg har været her i Jens Gerkirken og stået for koncertprogrammerne, så har jeg ofte lavet nogle nørdede koncertprogrammer, nogle som jeg synes kvæg mit virke og mit liv som musiker, og mit store arbejde med klassisk musik, så er det jo nogle programmer, hvor jeg har tænkt, det her har jeg super meget lyst til at dykke ned i, fordi det er spændende, og det er noget andet. Det er noget, der adskiller sig fra det, som jeg oplever andre spillere, eller det, jeg måske selv har spillet før. Jeg har altid lyst til at udvide min horisont og opleve noget nyt. Og så har jeg oplevet de koncerter, vi har her. Folk, de bliver simpelthen så rørt af det. Og der er et eller andet med kirkerummet og formidlingen af det, hvis man har det nærvær og den respekt for det publikum, der kommer og siger, jamen, det her det er relevant for dig, og du er velkommen her til at sidde og lytte, og du skal nok blive guidet igennem det. Du bliver forklaret undervejs, men hvad skal du nu høre, og hvad kan du forvente? Og der er en stor variation. Der er variation i de musikere, der stiller sig op i kirkerummet og performer for dig og spiller og synger. For så er der en sopransolist sammen med en pianist, og så er der en obo for eksempel, og så kommer der et helt kor og synger en sats. Og hver enkelt sats varer maks 10-15 minutter. Mange af dem varer 2-3 minutter. Så får man lige en pause, kan lige sådan fordøje det og lige reflektere over, hvad man lige har hørt. Og så kommer der noget nyt. Og det gør, at selvom at det er et relativt nørdet klassisk program, så er der alligevel hele tiden noget, der gør det tilgængeligt og interessant for lytteren.